Lufttæthed. Tætning af samling mod terrændæk. I dette byggeri består indervæggene af en let konstruktion af træ, som allerede er monteret til terrændækket. Nu bliver samlingen i området mellem gulv og væg tapet lufttæt. Overfladerne skal være rene og tørre. Så bliver de forbehandlet med primer, så tætningsbånden hæfter bedre. Tætningsbånden til de inderste hjørner samles præcist inden montering. Hvis der skal monteres en indvendig væg af hensyn til stabilitet, er det nødvendigt først at forsegle den vandret samling med et kort stykke tætningsbånd. De store vinkelbeslag, der er fastgjort til terrændækket, skal være helt tildækket. Først lodret, derefter vandret. Mindre vinkelbeslag vil blive dækket af tætningsbåndet, når det monteres på den vandrette led. For tilstrækkeligt tryk skal du bruge en rulle eller en spartel. Nu kan montering af de indre vægge begynde. Resumé. Til tætning af samlingen mellem beton og trækonstruktion. Forbehandle overfladen således at tætningsbåndet hæfter bedre. Tætningsbåndet til de inderste hjørner samles. Vinkelbeslag tildækkes helt. Monter det vandrette led. Vær opmærksom på et tilstrækkeligt tryk.